Det er en instruktionsvideo fra Hanson Knits, og jeg viser her, hvordan jeg strikker to masker drejet vrang sammen. Jeg har mine to masker, som skal strikkes sammen. Det er to retmasker. Det kunne også være vrangmasker eller omslag. Når de skal strikkes drejet vrang sammen, så tager jeg min højre strikkepind, fører bag om garnet, videre bag om de to masker, og så stikker jeg den ind i nummer to maske, bagfra fra venstre. Og videre ind i den første maske bagfra fra venstre. Så lader maskerne glide venstre pind over på højre. Nu er de taget af drejet. Så stikker jeg venstre pind ind fra venstre. For lige at støtte, mens jeg strikker dem sammen. Og lad dem glide venstre pind over på højre. Jeg viser det igen. Jeg strikker en retmaske først. Så tager jeg min højre strikkepind bag om garnet, bag om de to masker, stikker den ind bagfra fra venstre i nummer to maske, videre ind i den første maske, hvis jeg kan få fat her. Der. Lad dem glide fra venstre pind over på højre. Nu er de taget af, og de er drejet. Så stikker jeg venstre pind ind i begge masker fra venstre side. Nu. Som støtte, mens jeg strikker dem frem sammen. Og lad dem glide fra venstre pind over på højre. Sådan.